Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi et kig på 7 mad verdensrekorder, du måske kan slå. Dette betyder, at vi i dag tager et kig på 7 forskellige verdensrekorder omkring mad, som du måske kan slå og dermed få verdensrekorden. Mange af de her verdensrekorder lyder måske ikke særlig imponerende, men jeg er sikker på, at de er sværere end de lyder. Men hvis du mener, at du kan gøre det bedre, så synes jeg helt klart, du skal prøve. For lad os være ærlige, det kunne være ret sejt at have en verdensrekord. Men lad mig da ikke spilde mere af din tid, så lad os komme i gang med videoen og starte listen over top 7 mad verdensrekorder, du måske kan slå. På 7. pladsen er verdensrekorden for flest hotdogs spist på 3 minutter, så hvis man elsker en god hotdog, er det her muligvis rekorden, du kan slå. Den nuværende rekord er 6 hotdogs, og ejeren af denne rekord er Takehiro Kobayashi, som fik rekorden den 25. august 2009. 6 hotdogs på 3 minutter lyder måske ikke af meget, men det er sikkert ikke så let, som man skulle tro, siden han stadig har rekorden. Men hey, hvis du har lyst til at få en verdensrekord med hotdogs, så skal du bare lige æde 7 på 3 minutter. På 6. pladsen har vi verdensrekorden for flest skumfiduser spist på 1 minut, da man ikke kan have en spisekonkurrence uden lige at skulle spise et par skumfiduser. Den nuværende rekord er på 25 skumfiduser spist på 1 minut, hvor man ikke må have mere end én skumfidus i munden ad gangen. Ejeren af rekorden er Anthony Felson fra Malta, og han har haft den siden den 25. marts 2013, hvilket er et par skumfidus år. 25 skumfiduser på 1 minut. Hvis man virkelig elsker skumfiduser, kan man måske slå Anthony af tronen, men så skal man også virkelig være glad for dem. På 5. pladsen er verdensrekorden for flest chicken nuggets spist på 3 minutter, så alle dem der elsker chicken nuggets skal i hvert fald lytte med lige nu. Der findes folk der elsker chicken nuggets, så findes der folk der elsker chicken nuggets, og til sidst findes der folk der elsker chicken nuggets, men som ikke vil indrømme det. Ja. Yeah. Den nuværende rekord er på 746 gram spist på 3 minutter, hvilket svarer til omkring 43 eller 46 chicken nuggets alt efter størrelsen på dem. Den nuværende rekord blev lavet af Thomas Welburn fra England i London den 18. juni 2017. Så hvis man føler for at få en chicken nugget verdensrekord, så vælg lige Thomas af pinden. På 4. pladsen har vi verdensrekorden for flest hamburger spist på 3 minutter, da vi ikke kan snakke om nuggets uden også lige at skulle snakke om et par hamburgere. Rekorden er i øjeblikket 12 hamburgere spist på 3 minutter, hvilket er en rekord Takehiro Kobayashi har, og ja, det er den samme fyr, som havde verdensrekorden for hotdogs. Han fik denne rekord den 11. juli 2014, og der har endnu ikke været nogen, der har kunne spise flere hamburgere på 3 minutter end ham. Takehiro har en del rekorder, så måske kunne man lige snuppe en enkelt fra ham. Måske har du evnerne til det, hvem ved. Det er bare i gang med at spise nogle hamburgere. På 3. pladsen er verdensrekorden for den største tyggegummi-bubble, hvilket er en rekord alle dem der elsker tyggegummi sikkert vil elske. Den største tyggegummi-bubble indtil videre var på 50,8 cm i diameter og blev lavet den 24. april 2004 af amerikaneren Chad Fell. En tyggegummi-bubble på en halv meter er i hvert fald også en utrolig stor bubble, men jeg er skam sikker på at hvis man øvede sig utrolig meget og havde en lille smule held med sig, kunne man sikkert slå den her rekord. Så hvis der er en af jer, der elsker at lave tyggegummi-bobler, så skal I helt klart bare gå i gang med den her rekord. Jeg glæder mig til at se en af jer overtage den. På 2. pladsen har vi verdensrekorden for flest pølser spist på 1 minut. Vi har snakket om så mange andre madting, så hvorfor ikke også lige snakke lidt om pølser? Den nuværende verdensrekord er på 8 pølser spist på 1 minut, og ejeren af denne rekord er Stefan Paladin fra New Zealand. Og han har haft denne her rekord i utrolig lang tid. Faktisk har han haft pølserekorden siden den 22. juli 2001. Så man kan roligt sige, at han er en ubesejret pølsemester. De 8 pølser havde en længde på 10 cm og en bredde på 2 cm. Så hvis man har lyst til at banke pølsemesteren, så skal man lige have fat i et par pølser i den størrelse. På 1. pladsen er rekorden for flest M&M's spist med spisepinden med bind for øjnene på 1 minut. Har du en masse M&M's, et par spisepinde og mulighed for at tage bind for øjnene, så er det her uden tvivl rekorden, du skal prøve at slå. Den nuværende rekord er på 20 M&M's spist på 1 minut,
og rekorden blev lavet af Asrita Furman fra USA den 8. december 2011. Hvis det bare var at spise M&M's, ville rekorden være utrolig let at slå. Men det bliver lige lidt sværere med spisepinden og bind for øjnene. Men hey, måske kan du slå den? Så kom vi gennem hele listen af 7 madverdensrekorder, du måske kan slå. Tror du, at du kunne slå nogle af de her verdensrekorder? Og hvis du skulle prøve at slå en af dem, hvilken en vil du så prøve at slå? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Hvis du har en videodate til en video, du gerne vil se mig lave, så skriv ned i kommentarfeltet. Ellers så måske jeg gerne smide et like og klikke på subscribe-knappen. Og glem nu ikke at lægge den lille klokke, hvis du gerne vil se flere af songvideoer her. Ellers så kan du også følge mig på diverse sociale medier som Snapchat, Instagram, Twitter og Discord. Join lige min Discord, så I er mega søde. Links er nede i beskrivelsen. Tak fordi du så med. Vi ses forhåbentlig snart igen, og pas godt på dig selv.